Vi vil gerne finde en ligning, som kan beskrive en linje i planen, eller det vil sige 2D. Og det vil vi gøre ud fra et fast punkt, og det man kalder en normalvektor. Og en normalvektor, det kan defineres som en vektor, som ikke er en nulvektor, og det er en vektor, som står vinkelret på en linje. Så hvis vi antager, at vi har et fast punkt, P0, som har koordinaterne x0 og y0, og ligger på linje L, så vil n, som vi definerer som være en normal vektor for linjen L, det vil sige, at den står vinkelret på linjen L. Linjen L, den består så af alle de punkter, eller en masse vilkårlige punkter, som vi kan kalde for punkt P. Vi kan f.eks. tegne det her. Den hedder x, y. Hvor n så står vinkelret på den vektor, der går mellem punktet P0 og punktet P. Så det vil sige n, hvis vi tegner den her. Den kan stå vinkelret på. Skalarproduktet mellem vektor n og vektor P0, P, den vil så være 0, fordi, fordi de to vektorer er ortogonale, og fordi cosinus til 90 grader giver 0. Yes. Så hvis vi antager, at det er sandt, at produktet af de to vektorer, eller skalarproduktet af de to vektorer, der er 0, så kan vi lave en udledning, der ser sådan her ud. Normalvektoren n gange med vektor P0P er lig 0. Så opskriver vi koordinaterne for de to vektorer. Vi ganger dem sammen, og herved får man en ligning, der kan beskrive en linje i 2D. Nu vil vi så prøve at finde et overordnet udtryk for en linje, som vi bruges til mere som generelle linjer i 2D-planet. Og det starter vi så med at gøre ved at gange a og b ind i parenteserne i det her udtryk, vi lige har fundet. Så det kommer til at se sådan her ud: a gange x minus a gange x0 plus b gange y minus b gange y0. Det sætter vi sådan ned. Bagefter så kan vi så rykker vi rundt på ledene i den her, så vi sætter de led, hvor vi har nogle kendte værdier i parentes. Det er så simpelthen klart bag. Så har vi ligesom sat de led, hvor vi kender værdierne i parentes, f.eks. x0 og y0. Det er kendt herovre fra P0. Og så a og b, det er kendt herovre fra vektoren b. Og derefter så kan vi så erstatte hele det her led her, der står i parentesen, der erstatter vi så med konstanten c, hvor vi ligesom får et mere overordnet udtryk, som gælder alle linjer frem for bare den her linje med de her beskrevet linjer. Så det betyder, at det kommer til at hedde a gange x plus b gange y plus c i 0. Så det er sådan en mere generel beskrivelse. Ja. Og her oppe på tavlen ser vi så ligningen for linjen i plan 1 og plan 2. Og forskellen her, det er egentlig bare, at man har udskiftet de meget specifikke koordinater x0 og y0, som er koordinaterne for vektor P0, til konstanten c. Og vi kan også se, at a går stadig ned her, og x stadig ned her, og b her, og y her, hvorimod at de specifikke x0 og y0 går hen og bliver en mere generelt konstant c. Okay, vi laver et eksempel, hvor vi gerne vil bruge de her to formler, vi har fået, og vi skal finde ligningen for linjen L. Og vi har så den her normalvektor og et punkt, og så indsætter vi den her ligning, vi har fået. Så vi indsætter a, som så er 7. Vi indsætter x0. Vi indsætter b, som er 3. Og vi indsætter y0, som er 4. Og så ganger vi ind i parenteserne og får det her. Og så trækker vi 14 minus 12, så vi får 7x plus 3y plus 2 er lig med 0. Ligesom vi før beskrev en ligning for en linje i planen,
vil vi også forsøge at finde en ligning, der kan beskrive en plan i rummet, eller i 3D. Så her har vi et 3D-koordinatsystem, hvor vi henholdsvis har x, y og z-aksen, og så har vi xy-planen her, som vi vil tage udgangspunkt i. Vi lader P0 være et fast punkt, der ligger i xy-planen, og den har koordinaterne x0, y0 og z0. Og så har vi desuden en normalvektor a, b, c, som opfylder disse krav. Den er ikke en nulvektor, og desuden så står den vinkelret på planen. Planen her, den kan så beskrives som alle de punkter, for eksempel hvis vi sætter et punkt her og kalder det P, X, Y, Z. Den kan så beskrives, planen kan beskrives af alle de punkter, hvor når man tegner en vektor mellem P0 og P, så kan normalvektoren N stå vinkelret på den vektor, vi har tegnet her. Altså må skalarproduktet af de to vektorer, den her vektor kalder vi P0, P, fordi den går fra punktet P0 til punktet P. Skalarproduktet af de to vektorer her, det vil så være 0, ligesom da vi beskrev ligningen for en linje, fordi de er oktogonale, og fordi cosinus til 90 grader giver 0. Så hvis vi tager udgangspunkt i, at vektor n ganget, eller prikket med vektor P0P er lig med 0, så kan vi udlede ligningen for en plan i 3D. Vi skriver først koordinaterne for de to vektorer op, og så ganger vi dem sammen, så vi får den første ligning for en plan i 3D. Og ligesom vi gjorde med ligning for en linje, så samler vi så ledene med de kendte værdier til en ny konstant, konstanten d. Herved har vi så to ligninger, der begge to beskriver en plan i 3D, og det skal lige nævnes, at den her ligning, den gælder kun, når A, B og C ikke er 0. Yes. Så nu tager vi så et eksempel, hvor det er vores normalvektor. Den er givet ved 5, minus 3 og 1, og vores punkt, eller P0, punktet P0, den er givet ved 2,3, minus 1. Og de her værdier, dem kan vi så skrive ind i den form, vi har herovre, eller den, så vi skriver, at vores A-værdi, som så ikke er vores A-værdi, men vi har her, den er 5, den ganger vi så sammen lidt ude her. 5 gange vores x. X kender vi ikke, så det bliver bare x, men x0 til gengæld, den kender vi, den står her. 5 minus 2, og så har vi så vores b-værdi, som vi så har her. Den bliver så, det er plus 3, det bliver så minus 3, fordi vores b-værdi, den er minus 3. Så siger vi minus 3, så ganger vi med y. Y er igen ukendt, til gengæld så er y0 ikke ukendt. Y0 den har her, så det bliver minus 3. Gør vi igen det samme med vores z-værdi, så lægger vi dertil, det er plus 1. Og det ganger vi så med z minus z0, men z0 den er så minus 1, der bliver det så plus 1. Og det sætter vi så lige med. Så ganger vi så ind i parentesen, så vi kommer til at få 5x minus 10 minus 3y plus 9 plus z plus. Så bagefter så tager vi den er så også lige 0 her. Så tager vi de her konstanter, som vi har, eller som de led vi kender, som er vores x0, vores y0 og vores z0. Den laver vi så om til en konstant, vi kalder d, så derfor så skriver vi det op sådan her. 5x minus 3y plus z. Og så vil vi egentlig skrive vores konstant d herude, så den vil blive plus vores konstant d, men den er så 0, så derfor så skriver vi ikke den. Yes. Og det bliver så 0. Og dermed så har vi ligesom lavet udtrykket heroppe, sat værdierne ind for vores normalvektor og vores vores punkt P0,
Så har vi sat dem ind, og så har vi skrevet op til ligningen her. Og den ligning, vi så har fundet, den beskriver så det plan, hvor den normalvektoren n, der står vinklet ret på planet, hvor vi har produktet.